En skoleven er først og fremmest en ekstra ven for eleverne og læreren. Det er en, der sætter gang i leg i frikvartererne. Det er en, der er et ekstra øre, når hverdagen spidser til, eller weekenden har været hård. Og det er den, der har tid til at sætte sig ned og snakke med eleverne, kigge på dem og sige, jeg ved heller ikke, hvordan man løser den her opgave. Lad os finde ud af det sammen. Primært er vores skolevenner nogen, der har lidt ekstra at give af, og har lyst til at gøre en forskel for de kommende generationer, og har lyst til at være med til at skabe en bro, eller bygge en bro til den lokale skole, og dermed også skabe et stærkere lokalsamfund. Jeg hedder Sten Gyldendal Milberg, og jeg er skoleven og pensionist. Altså helt oprindeligt er det faktisk, fordi jeg kunne godt tænke mig at gøre en forskel. Altså nu har jeg jo hørt med til Danmarks historiens måske mest privilegerede generation. Og jeg synes, jeg skylder et eller andet til samfundet. Og der tænkte jeg, at der er skolen sgu et godt sted. Jeg møder jo en del, som siger, nej, de der forfærdelige børn, som larmer og alt muligt. Men sådan er det jo ikke. Altså, jeg synes, det har været fantastisk. Og når jeg så siger, at jeg er i udskolingen, ikke, 7. til 9. klasse, så siger jeg, det må være det værste. Og det er det ikke. En time, når Sten er med, det starter jo tit med, at så kommer Sten ind, typisk før læreren, han har altid styr på det. Så kommer han ind, så siger han lige hej, lige går rundt, lige snakker med de forskellige elever, inden timen starter. Så kommer læreren ind, lige forklarer, hvad der skal foregå. Og så kan man altid række fingeren op, så kommer Sten over og hjælper en. Og hvis man sidder ude og laver gruppearbejde for eksempel, eller sidder nogle andre steder og arbejder, så kommer han ligesom rundt ligesom og ser, om man laver noget, og spørger, om man skal bruge hjælp. Og så ofte så kan det godt ske, at man falder i en snak med ham, og ligesom taler om et eller andet, der kan være sket, eller noget, man lige har på hjerte. Så kan man ligesom snakke med Sten om det. Jeg synes, at det er vildt fedt at have en skoleven i klassen. Også fordi, at Sten, han har ligesom været der. Nu har vi haft et lærerskift 3 gange på de her 3 år. Og så har Sten jo ligesom været den der person, der altid har været der. Så når der har været lærerskift, så han har jo kendt os, og han ved, hvordan vi er. Og på den måde, så har det givet sådan en lidt mere støtte i klassen. Og det har været meget lettere at tage imod lærer. Så jeg synes, at det har været vildt fedt at have en skoleven. Også bare fordi man får ekstra hjælp og sådan noget. Altså skolens venner, de gør en kæmpe forskel, oplever jeg, og det hører jeg også ude fra skolerne. I en hverdag, hvor lærerne de løber rigtig stærkt, der er skolens venner med til at give nærvær og gøre en stor forskel, både for den enkelte elev, men også for hele klassen. Det man også skal huske med skolevenner, det er jo, at det er ikke en der er ansat på skolen, men det er en ekstra frivillig ressource. Og derfor er det jo heller ikke på den måde et ansættelsesforhold, men man laver jo selvfølgelig nogle gensidige aftaler om, hvordan man indgår i et samarbejdsforhold. Og det er jo en væsentlig forskel, så de skal jo ikke ind og løse læreropgaver eller pædagogopgaver, altså opgaver, som de ansatte har på skolen, men de er den her ekstra, varme hånd til at hjælpe og understøtte eleverne i dagligdagen. De fagprofessionelle har klasseledelse og forældresamarbejde og læreplaner og pensum at forholde sig til. En skoleven skal i virkeligheden ikke tænke på noget andet end at give opmærksomhed til eleverne og være sig selv. Det kan gøre noget ret fantastisk i forhold til, at man tror på, at man godt kan. Og det er det, vi kan se ude hos vores skolevenner og ude i klasserne, at det er altafgørende i forhold til de elever, som måske har brug for den der ekstra hånd. Det, at der kan sidde en skoleven ved siden af dem og være den ekstra hånd, der får dem til at tro på sig selv. Det er med til, at eleverne lykkes på sigt. Altså det er jo en fantastisk omskiftelig, foranderlig hverdag af lærerne, de oplever. Og jeg må sige, at jeg er dybt imponeret over den fleksibilitet, de har, og den måde, de griber det an på. Vi vil gerne lykkes med at være med til at skabe en skole, hvor de fagprofessionelle har ro og tid til at være hamrende dygtige til deres job. Vi kan være med til at skubbe lidt til det overskud ved at have vores skolevenner med inde i skolen.